Halløjsa, skat. Ja. Hvordan starter man? Ja, det gør man sådan her. Okay, du ved, vi har været sammen i 10 måneder nu, og 5 dage. Og hver dag i de 10 måneder og 5 dage, lige fra første dag jeg mødte dig, jeg fortalte dig, at du var den smukkeste, dejligste, mest fantastiske, søde og dejlige pige, jeg nogensinde havde mødt. Og det er du stadigvæk. Og du tror bare ikke på det, og det stresser mig så grænseløst, for du er en røvhamrende smuk pige. Du synes, du er gudsmuk, og du er vanvittig sød og dejlig og perfekt. Så jeg tænkte, at jeg ville lave en YouTube-video, så alle andre mennesker kunne sådan ligesom høre, hvad jeg mener, ikke? Ja. Og så kan det være, at du måske også begynder at tro lidt på det. Jeg ved ikke, sådan lige, ja, sådan en hurtig tanke, jeg lige kom med. Men ja, så det var sådan lige det, jeg følte for. Og skat, du skal bare vide, at jeg synes, du er den smukkeste, dejligste, mest perfekte prinsesse i hele verden. Du synes, du er som hævet direkte ud af et eventyr. Hernede til mig. Virkelig, du er alt, jeg nogensinde har drømt om, plus så meget mere, at du sådan må vinde i lotto. Altså, og så bare bagefter lige vinde 1 milliard mere. Jeg ved ikke, om det giver mening, men du forstår. Der faldt min iPhone. Men ja, du forstår pointen. Så ja, det var sådan set bare det, jeg ville sige, skat. Og ja, tak fordi du har været min pige i 10 måneder og 5 dage. Tak fordi du har gjort mit liv perfekt i 10 måneder og 5 dage. Jeg elsker dig af hele mit hjerte. Hej, skat.